præsenterer Concert Edition 2011 på Harmonien i Haderslev den 1. april. Kom og fyr den af til Rune RK og Clara Sofie. DJ Krille, DJ Neeltex, Morten Hampenberg, Alexander Brown featuring Jebber, Alex og mange flere. Vi ses til Concert Edition 2011 1. april på Harmonien i Haderslev. Dørene åbnes kl. 19. Køb din billet nu på Billetnet til 250 kroner. Tjek Facebook for info om afterparty og partybusser.